Hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til... Ja. Jeg har købt trommesæt. Jeg tænkte, det kunne være godt. Og sjovt. Og en form for... Hvad hedder det? Sådan noget fitness, noget... Nej, det hedder det ikke. Hvad hedder det? En form for træning, workout, et eller andet. Det har jo... Altså, man skal jo have en form for fysik, for at kan sidde der og tænke... Så derfor så tænker jeg... Arh, køber skidtet. Jeg tror, jeg gav 500 kroner for det, eller sådan et eller andet. Eller var det 800? Det var ikke mere. Og det er så et elektronisk trommesæt, og det går ind under det, der nok højst sandsynligt hedder begynder. Men ved I hvad? For mit vedkommende, så er det jo bare noget, jeg skal sidde her, og jeg skal ikke bruge det til noget. Jeg skal ikke blive klog på det. Så jeg tænker, det er en god idé at gøre det på den måde her. Jo, jeg skal så lige have sådan et par herovre med fra. Sådan der. Så sætter vi os lige ned på spanden her, og så sætter vi os her, og så sætter vi, så ser vi her, og så ser vi. Og så siger vi... Og 1, 2, 3, 4. Og det var, hvad jeg kunne. Men du kunne jo slet ikke noget, Brian. Nej, det kunne jeg faktisk ikke. Og det synes jeg er godt registreret. For det er, som sagt, kun for sjov, skyld og narrestreger, at jeg har købt det. Jeg har ikke planer om at blive trommeslager. Jeg har ingen trommeslager-egenskaber. Jeg har faktisk ikke rigtig noget, der siger, at Brian, du vil være sindssygt god som trommeslager. Tror du ikke, du skulle gøre noget i det? Nej tak, ellers tak. Jeg tror bare... Jeg ved ikke. Nå. Så griner hele salen. Sådan plejer det, at være. Nå. Men jeg har købt sådan et trommesæt her, fordi jeg altid har gået og sagt dum, tsch, dum, dum, tsch, dum, dum, uden at have noget at have det i. Så nu, den. Engang den kan jeg. Hallo, du skal sige noget. Sådan, tak for det. Og jeg har også en tendens til at køre for hurtig rytme, sådan ligesom om, at jeg har ikke andet at give mig til, der skal bare være hurtig rytme på, så det skal bare køre. Men det er ikke et teknonummer, Brian. Nej, det er også rigtigt. Pointen med det her, det ved jeg faktisk ikke. Jeg købte det. Jeg satte det op. Jeg vil introducere jer for det. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge det. Og hvis jeg gør... hurra, og ellers så skulle det bare være til sådan en hyggestund, hvor jeg bruger for at afreagere for eksempel, hvor jeg bare skal have smag af et eller andet, så skal det bare sige eller hvordan kan du det? Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg ikke. Den har ikke to forskellige. Men det, jeg altid har undret mig over ved trommesæt, det er sådan set, at folk har altid haft en tendens til at skal have hi-hats med, som er noget af det, der egentlig larmer mest i trommesæt, synes jeg personligt. Jeg kan godt lide den her nede. Og den havde jeg håbet lidt på, at man kunne bytte ud for... Fordi den har også den der raslen efter sig. Men det er altid den, der minder mig om soldatermarsch. Eller den der, hvor de skal op og hænges. Jeg kan ikke engang spille det. Det skulle nok være sådan rimelig simpelt.
siger man. Og så sidder jeg bare her og... Så mega nemt, altså ingen problemer. Det har jeg bare styr på. Rim. Nå ja. Hvordan kan du det? Jeg tror faktisk, jeg sidder for tæt på, for at være helt ærlig. Måske vi skal lidt længere baglæns. Det kan vi godt prøve. Vi prøver det lige. Fordelen ved det her, det er, at det generer ikke naboerne, tror jeg. Og alligevel så lyder det lige så højt. Det lyder lige så højt, som når jeg snakker. Det er faktisk vildt. Jeg tror faktisk ikke, den larmer så meget. Men det er nok, fordi vi sidder med dem her på. Jo, så tænker man, at... Men i det mindste, så generer det ikke naboerne. Så, altså, jeg kan virkelig... Hvis naboerne, hvis det her ikke er elektronisk, men faktisk er fysisk, rigtigt, med bækken og hele baduljen, ikke også, så skulle man ikke sidde og spille på det klokken 9 om aftenen, tror jeg. Men nu er det jo et elektronisk, så det gør vi bare. Hold op, den skal da virkelig have nogle slag, for der kommer lyd ud af den. Men hyggeligt, det er det i hvert fald, når man har det. Når man har det, så er det hyggeligt. Det ved jeg ikke. Det er hver ævlig sted, fyrer jeg, Brian. Hvor er det, du har? Tak for i aften. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Jeg ved ikke, hvad pointen var med den her video, det gør jeg virkelig lidt ikke. Men jeg har bare haft lyst til at lave den der intro der. Jeg havde sådan nogle billeder ind i hovedet, hvor jeg tænkte, det vil bare se monster fedt ud. Så jeg har optaget det hele i slow motion, og jeg håber på, at det bliver fedt. Det er det eneste, jeg kan sige. Jeg har ikke sat mig ned og prøvet det endnu. Eller arbejdet med det endnu. Så det er sådan lidt... Prøve det hele. I don't know why, I don't know how, I don't know what that is I am doing to this piece of junk. This is hobby, Bobby. Ja, det fik man jo så varmen af.
Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og hvis ikke, ja, så beklager jeg mange gange, at jeg brugte din tid. Men så prøv lige at kigge ind næste uge, ikke? Det kunne være, at det var mere interessant. Det er det kanalen, der er fuld af mærkelige ting og sager, og der er blandt for eksempel et trommesæt, som jeg lige har været ude at investere i, og så tænkte jeg, det vil jeg lige introducere for jer. Åh, det ved jeg ikke, om det var en god idé. Men nu har jeg gjort det, og jeg får lov til at se lidt på det og sådan noget, så det tænker jeg, det må være fint. Skal vi så ikke bare lege, det var det. Det tror jeg, vi gør. Her kommer min kapsel. Så ved du, at jeg har lukket og slukket for i dag. Og jeg lige hænge det her på plads. Så den der tror jeg nok, det var. Eller sådan noget i den stil.